Goddag. Og velkommen til en ny video her på min kanal. Jeg tager taget smut i sommerhus sammen med mine fæller, hvor jeg tænkte, at det kunne være lidt rart at komme væk fra det. Jeg har nok også set, at jeg oplevede nogle videoer, der jeg var på Mallorca. Og derfor tænker jeg, at jeg var på hos købmanden, at man kunne lave en video, hvor man smagte på forskellige slags chips. Jeg vil primært fokusere på Doritos i dag, så derfor tænker jeg, lad os begynde. Okay, den første Doritos, jeg tænkte kunne være sjov at smage, er en rød peber Doritos. Jeg har personligt ikke smagt så mange af de her eller Doritos i det hele taget, så derfor tænker jeg, det kunne være lidt sjovt. Så lad os prøve! Altså umiddelbart er de sådan orange, det, så jeg tænker, de er ret stærke. Så der er ikke andet end at bare prøve. Altså, det er jo fint nok. Jeg synes ikke rigtig, at jeg kan smage den røde peber, men samtidig kan også smage en lille smert af sådan noget krydderi ting. Så altså, det krydderi, jeg kan smage, det er faktisk ret godt. Så min umiddelbare sådan, konklusion af det her, den er ret god. Jeg ved ikke lige, hvor meget den skal have. Jeg tænker fra en skala fra 1 til 5, jeg nok give den 2,5 ud af 5. Den er okay, men jeg tror, der kommer noget, der er bedre. Så er der også sådan nogle her saltede Doritos, som jeg også tænker kunne være lidt sjovt at prøve. Og det er for eksempel sådan noget her, hvis du spiser mad, pandekage eller spiser mexikansk. Så det kunne være lidt sjovt. Dem jeg kender i hvert fald, jeg er ret sikker på. Personligt kan jeg ret godt lide dem her, for eksempel hvis du også har noget dyppelse til, men det er lige hyggeligt at spise, og sådan at spise som mexikansk, synes jeg også er rigtig god. Men samtidig synes jeg også, at jeg savner lidt sådan lidt krydderi i den her, i dem her, som den anden havde. Så jeg ved ikke, om den er bedre eller dårligere, men samtidig er det også dem her er blejer. Så jeg regner med at give den her den samme plads, som den anden jeg har smagt. Så jeg giver også den her en 2,5, men det er ikke fordi det er dårligt, det er bare sådan standard for mig. Dem er jeg lidt personligt spændt på at smage, da det er pizza. Og jeg vidste ikke, at der findes dobbelt pepperoni pizza smag. Så jeg kan rigtig godt lide pizza, det ved jeg ikke nok. Ja, lad os prøve at smage dem også. Dem er jeg i hvert fald rigtig spændt på at smage. For jeg synes, at det er sjovt, at de kan få pizza smag frem. Ja, det ligner de røde peber. Nogen, altså sådan med farvemæssigt, men det kan være, at de smager pizza. Okay, de er specielle. Altså, de smager godt. Jeg synes, de har på en måde den der pizza smag. Jeg ved ikke, om det er den der pepperoni smag, som der også står. Jeg kan smage sådan en pepperoni ketchup smag. Jeg synes nemlig også, det smager lidt af dem, der smager end de Pringles, der smagte ketchup. En tider af det er i hvert fald min favorit, det jeg synes. Også er sådan krydderimæssigt, synes jeg også, de er ret gode, at de er sådan, jeg vil ikke sige, de er spicy, men det hænder ikke sådan, de ikke har noget til sådan. Hvis du godt kan lide sådan noget, der ikke er spicy og hænder ikke alt sådan for sødt eller noget, så der er helt klart anbefalt dem her, at jeg faktisk synes, de har den perfekte sådan spicyhed. Hvis man ikke er til sådan noget spicy ting. Hvis jeg skulle give dem her nogle stjerner fra 1 til 5, så ved jeg nok give dem 4 stjerner ud af 5. Jeg er faktisk rigtig overrasket over dem her. Så er der også dem her, som er sådan nogle Flaming Hot Nacho Cheese Flavor. Og dem, ja, I ved nok på min andre video, at jeg elsker stærke ting. Ikke rigtig godt lide stærke ting, så det er helt klart noget for mig. Generelt kan jeg også rigtig godt lide stærk drik, det har jeg nok også set på mine videoer fra Mallorca. Og der er også surt slik, som jeg er helt vildt stor fan af. Så der er ikke andet end bare at bud i det. Generelt synes jeg, de er meget orange i det her, så det må betyde en masse krydderier. Ej, det er stærkt det her. Jeg skal simpelthen have noget krone. Det er faktisk. Jeg smager en til. Altså normalt kan jeg godt lide sådan spicy, flaming hot ting. Men altså de her, det er ikke sådan noget her, det der stærke noget. Det er, der kan man faktisk godt smage den der stærke. Hvad fanden har de puttet i den her? Altså det er i hvert fald stærke. Jeg kan godt smage det sådan. Det brænder sådan lidt i munden nu. Altså jeg ved nok ikke kunne spise hele den her pakke, men altså det var for eksempel sjovt at prøve at smage en eller to af de er lidt forskellige af dem. Og sådan set. Men det brænder også lidt i min mund lige nu. Men de er stadig gode regner, men jeg synes ikke rigtig, der er noget galt med dem stadig. Det er i hvert fald sådan noget stærkt noget, som jeg rigtig godt kan lide ved Doritos. Så ja. Hvis du skulle give dem her nogle stjerner fra 1 til 5, så ved jeg nok sige, fordi jeg elsker stærke ting, og det er stærke ting, så ved jeg nok give dem her 5 ud af 5 stjerner, fordi de er rigtig stærke, og jeg elsker stærke ting. Det her, det er dem, jeg allerbedst kan lide. Men det er ikke alt. Trummevirvel, tak. Der er også de her. Det er Kim's Chips Battle Husum Chili Cheese Chips. Og jeg er en rigtig stor fan af Alexander Husum. Jeg synes, han er en rigtig god YouTuber. Han er også sjov. Jeg ser mange af hans videoer, så skud ud til ham. Men jeg ved godt, jeg har mest bare smagt på Doritos chips i denne video, men jeg tænkte, det kunne da også være lidt sjovt at prøve dem her, da han er en af mine yndlings-youtuber, og jeg ser meget. Der er også noget cheese chips, og jeg kan godt lide sådan noget ostechips, og der står også det ekstra ost og alt muligt. Så det var også noget af det, jeg så, og jeg tænkte, det jeg så det op i hos købmanden, tænker, ja, hvorfor ikke prøve det også? Så, jeg prøver lige. Det dufter godt. Man skulle bruge til overhedskåret. Jeg kan godt smage det der ost og noget, der faktisk står i dem. Jeg synes, de er ligesom de der normale Kim's chips, du kan købe, men samtidig synes jeg også, de har lige sådan et enkelt trøst. Jeg ved ikke, hvad man siger, men altså, de har sådan noget, der gør det lidt bedre.
Det er ikke bare sådan nogle standard chips. Jeg synes, de er ret gode. Jeg vil ikke give dem her stjerner noget, men hvis I ser Alexander Husums chips, så synes jeg helt klart, I skal gå ind og købe dem. Han har også reklameret meget for det, har jeg set. Så god, du kan svømme i den! Så hvis I ser dem, så synes jeg helt klart også, at I skal købe dem, sammen med alle de Doritos, som jeg også lige har smagt. Det var alt derfor for den her video. Jeg synes bare, det kunne være sjovt at prøve at smage det. Jeg synes også, at de andre gange, jeg har prøvet at smage noget, synes jeg, at de har fået ret gode views og likes og sådan noget. Og jeg synes også, det er ret sjovt at smage ting, også fordi, ja, i stedet for bare at smage det samme hele tiden, så er det lidt sjovt at prøve at smage noget andet. Så det var alt, jeg ved for denne video. Husk at smide et like og abonnere til min kanal. I kender alt det der, fordi jeg siger det i alle videoer. Men det var alt, jeg vil sige. Skift og slutter. Christian Vinding her.